Jamen, jeg har ikke taget din frø. Hvor du gør det? Hvor er den hen? Du er en skabekuk. Jo, du er. Du er en skabekuk. Jamen, jeg har ikke taget din frø. Hvor du gør det? Hvor er den hen? Du er en skabekuk. Jo, du er. Du er en skabekuk. Jamen, jeg har ikke taget din frø. Hvor du gør det? Hvor er den hen? Du er en skabekuk. Jo, du er. Du er en skabekuk. Jamen, jeg har ikke taget din frø. Hvor du gør det? Hvor er den hen? Du er en skabekuk.